Ja, nu har jeg så været med ude i produktionen og set, hvordan vi producerer mozzarella i stor skala her på mejeriet. Og jeg har selv været i gang med at prøve at efterligne nogle af de her processer i mindre skala. Og jeg har måske opdaget, at processen er en levende proces, som kan være svær at styre og nogle gange opføre sig lidt anderledes, end man sådan lige regner med. Men det er faktisk også en af de ting, der gør, at jeg synes, det er rigtig spændende at arbejde med osteproduktion. Fordi man kan hele tiden lære noget mere om processen og derigennem blive bedre til at styre den og kunne producere de produkter, som man ønsker. I har formentlig også fundet ud af, at produktets kvalitet og hastigheden, hvormed de forskellige parametre de forløber, de er meget afhængige af parametre som for eksempel pH og temperatur. Og derfor så er det også nogle parametre, som vi arbejder rigtig meget med i vores dagligdag for at optimere og for at få det bedst mulige produkt og den bedste kvalitet. Udgangspunktet for at producere ost er faktisk forholdsvis simpelt. Man skal bruge noget mælk, og så skal man tilsætte en starterkultur og noget løbe og eventuelt noget salt til sidst. Men det er faktisk ret få ingredienser, man skal bruge. Så ved at behandle mælken en lille smule anderledes og bruge lidt forskellige kulturer, så kan man faktisk producere utrolig mange forskellige oste, lige fra mozzarella, som vi producerer her på mejeriet, men det er samme princip, når man skal producere Danbo, eller Emmentaler, eller cheddar, eller andre gule oste. Og faktisk hvis man tilsætter en ekstra skimmelkultur, så er det også den samme måde, hvor man producerer blåskimmeloste og gorgonzola og den slags forskellige oste. Men når det så er sagt, så er det også vigtigt, at man forstår, at jo mere man kommer i dybden med produktionen og smagsudviklingen i de forskellige ostetyper, så opdager man også, at der er rigtig meget i det at producere ost, og der ligger rigtig meget viden bag. Det gør også, at i en virksomhed som Arla, der vil man hele tiden arbejde med at optimere produktionen og få en bedre kvalitet og skabe nye produkter i sit sortiment. Jeg synes, at produktionen af ost er rigtig spændende, og der er utrolig mange forskellige ting at arbejde med. Og derfor vil der også altid være brug for folk med interesse og uddannelse inden for naturvidenskab i en virksomhed som Arla Foods. Mange tak for i dag, og jeg har været rigtig glad for at vise jer produktionen, og jeg håber, at I har lært noget om osteproduktionen, og at I synes, det er spændende, og måske vil arbejde med det i fremtiden.